For at lave en sikker forbindelse med EDIROAM, skal du først hente appen EDIROAM CAT fra Play Store. Når EDIROAM CAT er downloadet, åbn din browser og gå på hjemmesiden ediroam.dk. Klik på linket Forbind din enhed. Vælg Android og EDIROAM. Her kan du hente installationspakken til UCN. Når du åbner pakken, vil den generere en profil i programmet, du hentede tidligere. Tryk på Tillad for at give EDIROAM adgang til dine filer og billeder. Tryk på Install og derefter Yes. Log på med dit UCN brugernavn og kodeord og tryk Install. Du har nu adgang til netværket EDIROAM. Inden for deres åbningstid har du altid mulighed for at tage fat i dit lokale servicecenter eller servicecenterets helpdesk.